Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Jeg er som sagt seniorforsker på SFI, og min overskrift handler selvfølgelig også om det her med kulturelt, socialt. Hvordan skal vi begribe det her omkring etniske minoriteter og udsathed, hvor vi jo har set, for eksempel lige nu fra Danmarks Statistik, hvordan karakteren er lavere, beskæftigelsen er lavere, fattigdommen er større osv. Og ligesom Arki startede med at sige, så er det selvfølgelig ikke sådan, så at alle etniske minoriteter er udsat. Det kunne ikke være mere forkert. Men at der er en overrepræsentation. Og det er selvfølgelig den del af gruppen, som jeg beskæftiger mig med i mit oplæg. Der er rigtig mange årsager til den større udsathed. Og det vil være noget nær umuligt at opsummere det her, også ud fra de meget store forskelle, der er internt i selve gruppen. Men jeg vil starte med at bare tage afsæt i, at de indvandrere og flygtninge, vi har, som er kommet til Danmark historisk set på forskellige grupperinger, forskellige tidspunkter, som vi også hørte om, jamen der er rigtig mange af dem, der har lave uddannelser med sig. Når vi ser i en international sammenhæng, så er vi bare et velstående, veludviklet velfærdssamfund, hvor nogen i den ældre del af befolkningen har 7 års skolegang, og så er de virkelig meget, meget lavt uddannet. Men 7 års skolegang er ikke nødvendigvis lidt i nogle af de her grupper, og i mit eget materiale, når jeg har været ude og interviewe folk, så er der både analfabeter helt uden skolegang, eller folk, der har gået 3 eller 5 år i skole, og der har undervisningen måske heller ikke været af den højeste kvalitet, og så kommer du altså med et udgangspunkt, som det kan være rigtig svært at løfte op til noget, som der er brug for her i landet. Et andet aspekt ved det her, det er også hele den her forskel imellem land og by, som jeg tror nogle gange, selvom vi snakker om udkants Danmark, vi måske har glemt lidt i vores verdensforståelse, hvor meget vi ved om staten og institutionerne og sammenhænge over på både kryds og tværs. Og hvis du kommer fra en landsby, hvis du kommer fra en bjergegn, hvis du kommer fra et sted, hvor det har været familien og klanen og det lokale, der ligesom har været rammen om din verden, så har du ikke den samme forståelse for, hvordan et samfund som det danske hænger sammen, hvad en stat er, hvad en stat gør, hvordan man selv skal agere i forhold til det. Og set i sammenhæng med det lave uddannelsesniveau, så er det her, at der kan opstå nogle af de største udfordringer for de her mennesker. Og ligesom vi havde Robert Putnam fra USA, akademiker, så ved vi jo også selv, at hvis vi kommer i nogle internationale sammenhænge med folk fra hele verden, men så er alle folk ingeniører, eller så er alle folk forskere, eller hvordan det nu er, man mødes, men så kan man jo sagtens snakke sammen på kryds og tværs. Så er der jo ikke den her forskellighed, fordi det i meget høj grad handler om en eller anden form for global, mobil del af verdenssamfundet. Og det er ikke det, vi snakker om her. Her snakker vi om folk med for eksempel lave uddannelser, der kommer til Danmark med de ressourcer, de nu har. Og så lander de altså også i en kontekst, som er en lille bitte plet på en stor klode. Og hvor et af vores særlige kendetegn, det er, at vi har et svært sprog. Nu har jeg selv lært at tale tyrkisk, og jeg er meget, meget glad for, at jeg kunne dansk fra fødslen af, om jeg så må sige, og kunne tilegne mig tyrkisk. For det er faktisk et sprog, hvor det skrevne og det talte sprog stemmer overens. Så hvis du kan lære at læse det, så kan du også tale det og omvendt. Tænk at skulle gå den anden vej, fordi jeg tror, det er 25 forskellige måder, vi udtaler bogstavet A på. Og det er rigtig, rigtig svært at fange, og vi har faktisk også i internationale sammenligninger en ret lav accenttolerance. Så en ting er, at de skal lære et vanskeligt sprog, men de skal altså også lære at udtale det på en noget nær perfekt måde i nogle sammenhæng. Og det er ikke alle for ondt at være i stand til det. Vi har også et arbejdsmarked, som er krævende. Vi kan jo se på de statistikker, der har været over de sidste 10 år, at hvis der pludselig er en bulrende højkonjunktur, som der var i 2006-7 stykker, jamen så bliver det pludselig nemmere for etniske minoriteter at få sig et job, for det handler altså også meget om de krav, der bliver stillet. Og hvis man har mange at vælge imellem, så har man nemmere ved at blive valgt fra, hvis man ikke har de her top-tunede kompetencer, som der jo skal til for at leve op og være værd til den høje danske mindsteløn, som vi har. Og dermed kommer det altså i høj grad til at handle om et samspil imellem, hvad det er, folk har med, hvad det er for muligheder, der er her, som også ændrer sig over tid. Og en ting er, at det så giver nogle resultater, der afspejler sig i statistikkerne, men det er også noget, der giver sig konkrete gennemslag i folks liv.
Og fordi jeg vidste, at jeg skulle komme lige bagefter en hel masse tal, så har jeg slet ingen tal med, men jeg har nogle personlige historier fra nogle af de folk, jeg har interviewet. Det drejer sig om 3 cases. Det er citater, og det, jeg vil sige, altså det, jeg har med, det er et sammendrag af biografiske interviews, hvor folk har siddet og fortalt om deres eget liv. De er anonymiseret, der kan være detaljer, der er ændret, navnene er selvfølgelig ændret, og der kommer lige nogle enkelte billeder op som akkompagnement, og det er selvfølgelig ikke de folk, jeg har interviewet. Det er nogen, jeg har fundet på nettet. Men jeg vil starte med den ene ende af spektret. Det er nemlig en indvandrer til Danmark, en flygtning til Danmark, som kom fra Bosnien i 92. Hun var jurist af uddannelse, var gift med en jurist, og havde 2 små børn, og hun var så 27 år, da hun kom herop i 92. Og billedet nedenunder, det er også lige for at sige, hvad er det for en baggrund, folk kommer fra. Det her, det drejede sig om, at der var krig i Europa. Heldigvis lykkedes det for denne her familie at flygte forholdsvis tidligt i krigen, så de undgik nogle af de værste krigsoplevelser, som mange andre var udsat for. Men da de kom til Danmark, så var der en særlig kontekst, der hed Bosnialoven. Og den gik ud på, at en form for midlertidighed, vi sætter jer ud et sted uden for det danske samfund i 3 år. I må ikke lære dansk, I må ikke begynde at arbejde, I må ikke få jeres børn i almindelige skoler, for så håber vi på, at om 3 år, der er det hele gået over, og så kan I rejse hjem igen. Det var så ikke tilfældet, og jeg tænker på noget af de erfaringer, man har dengang, kan man måske også med fordel tænke over nu med flygtninge fra Syrien i forhold til den midlertidighed, man nu lægger ind i forhold til deres familiesammenføringsmuligheder. Det er rigtig hårdt, fortalte Mina, at sidde i 3 år og ikke kunne kigge ud på sin egen fremtid, fordi man lever i en boble. Men loven sluttede, hun fik opholdstilladelse sammen med familien, hun gik på dansk undervisning og lærte ret hurtigt at tale dansk, hun havde gode kompetencer med sig, kunne også tale engelsk, da hun ankom. Og så begyndte hun at søge job, og på det her tidspunkt, da jeg interviewer hende, er hun midt i 40'erne, men fortæller om tiden tilbage midt i 30'erne, da hun virkelig kæmpede for at komme ind på det danske arbejdsmarked. Jeg har søgt alle former for job, selvfølgelig. Jeg kunne ikke søge job i en kantine, for den viden har jeg ikke. Jeg kunne godt blive servitrice, men ikke køkkendame. Jeg kan godt lave mad hjemme, men jeg kan jo ikke gøre det på en restaurant. Men så har jeg søgt job på administrationsområdet, og selvfølgelig søgt job på andre områder. Men når jeg søger, hvad er det så, jeg skal skrive? Hvad er det, jeg har lavet? Hvad er min uddannelse? Skal jeg skrive, jeg har kun gymnasiet, eller jeg er jurist, men jeg vil gerne arbejde som? Jeg har prøvet på den måde. Eller jeg har prøvet at skjule, hvad jeg er, hvilken uddannelse, og så bare et ikke så beskrivende CV. Jeg kan huske, at jeg søgte som togstewardesse. Og så har jeg skrevet, at jeg har gymnasium og nogle kurser, og jeg har gået til dansk, og min erfaring er bla bla, men jeg har ikke nævnt jurist. Og så har de sagt, desværre, du har ikke uddannelse til at blive stewardesse i toget. Men hvad skal jeg skrive? Hvad skal jeg skrive, så det bliver rigtigt for dem, så de vil ansætte mig? Enten har jeg for meget, eller også har jeg for lidt. De siger, vi tror, du vil kede dig og bla bla, hvis jeg fortæller, at jeg er jurist. Men det er mit problem. Bare giv mig chancen til det. Man føler sig så billig, når man sidder på kontanthjælp, og godt kan gå på arbejde og ikke kan komme ud af den situation. Og mange gange så tænker man, hvad i alverden? Hvorfor er jeg her? Jeg kan ikke engang blive rengøringsassistent. Det lykkedes så for hende ved at være meget opsøgende og først at få noget ufaglært arbejde. Og senere lykkedes det hende så at komme ind i sådan et målrettet praktikforløb i en offentlig forvaltning som sagsbehandler, baseret på, at hun havde en medbragt akademisk uddannelse. Fra den periode fortæller hun så. I en lang periode tænkte jeg, jeg er færdig med jura. Det kapitel er færdigt med mig. Men så fik jeg den her chance. Det var så utrolig en følelse at sidde med den lovgivning og hvad der kan lade sig gøre. Lave nogle ting, sagsbehandling, rådgive mennesker. Det var så dejligt at lave sit fag igen. Mine kolleger de kom nogle gange og spurgte mig. Nej, nej, det kan da ikke være sandt. De spørger mig om noget. Så mine kolleger og min chef de tænker, at jeg også har gode juridiske kompetencer, og der ikke er den forskel imellem os, som de troede, der ville være. Det var virkelig pragtfuldt. Og jeg var så glad, at mine børn og min mand og vores venner, de kunne se, at jeg spejlede sådan en glæde. Jeg kom overvældet hjem hver dag. Ved du, hvad jeg skal i morgen? Eller ved du, hvad jeg har gjort? Det var så pragtfuldt at arbejde.
virkelig, virkelig godt. For de mange år i Danmark, der drømte jeg om at komme i gang igen med jura. Jeg vågnede op og var i depression over, at jeg aldrig i livet skulle bruge den uddannelse, jeg havde fået. Mennesker bliver kede af det og syge. Hvad en krig kan gøre ved mennesker. Når man tænker om krig, så tænker man bare på, at nogen bliver dræbt. Men krig er meget, meget mere end det. Mere end bare at blive dræbt. Forstår man nu ret? Når man kommer til et nyt land og en ny situation og et nyt sprog og nye venner og alt muligt, så pludselig uden job. Man har selvfølgelig ønskede jobs og uønskede jobs, men nogle gange er der ikke muligheden for et eneste job. Og så føler jeg, at jeg ikke er noget fuldt menneske. Jeg vil så gerne arbejde. Det lykkedes for hende på det praktikforløb, men praktikforløbet sluttede, og hun blev ikke ansat. Så som afslutning på det sagde hun så, at jeg søger igen jobs mange forskellige pladser. Indtil nu har jeg sendt måske 50 eller flere ansøgninger, og alle sammen siger de, nej tak, vi har fået 100 ansøgninger, vi har fået 200 ansøgninger. Men hver dag håber jeg bare, at postmanden kommer med nogle positive ting. Det var hendes fortælling om at være kommet til Danmark og få de vigtigste ting på plads i forhold til dansk og ophold osv., og så kæmpe for at ligesom komme ind. Og det handlede i rigtig høj grad om at komme i arbejde. Og det var jo selvfølgelig ikke i hvilket som helst arbejde. Det var det her med, hvad er det for et niveau? Skal man være atomfysiker, der kører taxa, eller har man en mulighed for at komme ind på det niveau, hvor man socialt set synes, at man mere er på linje med, med dem, man så kommer til at være sammen med, og også rent fysisk får de muligheder og den økonomi, for eksempel, der følger med. Og så bliver spørgsmålet selvfølgelig noget om, hvordan man tager imod folk med medbragte uddannelser, om de får den her mulighed for at bringe dem i spil, for der kan man jo også sige, at det er jo et spild, hvis der er gode kompetencer derude, som bare ikke får lov til at komme i brug, hvor der kunne være gavn af dem. Og hvis man ikke kommer ind på det niveau, så bliver en akademisk uddannelse faktisk noget, som man skal prøve at skjule, fordi ellers så bliver man valgt fra som overkvalificeret. Det var i hvert fald hendes erfaring. Så er der også noget omkring sproget, og det er også for at vise den her kompleksitet imellem de forskellige grupper, for hun talte faktisk udmærket dansk, men hun havde en kraftig accent. Og det ved jeg, for jeg har siddet og interviewet hende, jeg har også siddet og skrevet interviewet ud fra bånd, og der er noget der i interaktionen, som selvfølgelig ikke flyder lige så nemt, hvis det ikke er 100% noget, man er vant til at høre i forvejen. Og så er der altså også noget omkring alder. På det her tidspunkt var hun 47. Hun var uddannet jurist, ja, men hun havde ikke arbejdet med sit fag i ret mange år af sit liv, og slet ikke i Danmark. Og selv hvis man var en dansk uddannet jurist, som for eksempel ikke havde nogen udfordringer i forhold til accent, eller er dit diplom nu godt nok, eller hvad, jamen så vil det også hyppigt være vanskeligt at komme ind på arbejdsmarkedet på det tidspunkt. Så på den ene side må hun jo siges at være udsat i forhold til nogle af de problemer, vi snakker om her i dag, i forhold til for eksempel at få sig et arbejde og blive selvforsørgende, men også i forhold til sine egne ambitioner og hvor langt hun kunne komme i livet. Men hun var helt klart en ressourcestærk kvinde, det var en god familie, den var velfungerende, de havde to større børn, som var godt i gang med at uddanne sig her i Danmark, så på den måde var der rigtig mange ting, der var på rette vej. Lidt hårdere ser det ud i den anden historie, det er en kvinde fra Tyrkiet, som jeg har kaldt Nergis. Det er et sted fra den anatolske højslette, hun kommer fra, og kommer til Danmark midt i 70'erne, bliver gift herop som 18-årig, og altså midt i 50'erne, der interviewer hende en del år senere. Ja, jeg skal sige her, hende har jeg selvfølgelig interviewet på tyrkisk. Hun talte ret dårligt dansk, og hun var på den måde også en af de kvinder, som ikke rigtig har en stemme, om jeg så må sige, i den offentlige debat, fordi hun kan ikke tale for sig. Men det her, det er, hvad hun selv sagde, men selvfølgelig oversat til dansk. Jeg har været 35 år i Danmark. Jeg har haft det meget hårdt. Jeg kom i 74. Jeg var 18 år dengang. Jeg boede i Tyrkiet, og der kom denne her mand fra Danmark, og vi giftede os som Gürücü usulü. Det betyder, at han frier, og hendes forældre accepterer det, og så bliver de gift på synet, som det så hører og bør, især på det her tidspunkt. Hun kommer så til Danmark og bor med ham. De første år med min mand var meget vanskelige, fulde af problemer. Min mand var meget i kaffehusene.
Han drak sig fuld og spillede om penge. Jeg begyndte at arbejde, først på et vaskeri og siden på fabrik, og vi fik børn. Bare på vores ægteskabs første måned, så gik han på kaffehus og var væk 3 dage i træk. Han kom slet ikke hjem. Han var sammen med de andre mænd og spillede, og jeg spurgte ham, sig mig engang, er du gift med mig eller med kaffehuset? Min første søn. For at få ham passet, skulle jeg skifte bus 7 gange. Først 3 skift for at komme ned til den ven, der skulle passe ham, og så 4 skift for at komme på arbejde. Det er bare en konkret udfordring i hverdagen. Hun kan ikke cykle. Og der er ikke nogen, der lige lærer hende at gøre det, og det er så, hvad man bliver nødt til for at komme rundt i forhold til det, hun havde at se til. Der var heller ingen penge. Jeg fik husholdningspenge, og ud af de penge spinkede og sparede jeg over 6 måneder, fordi jeg ville købe en barnevogn til vores første barn. Men så kom min mand og tog alle pengene fra mig og spillede dem op på en aften. Nogle gange tænker jeg på, om han måtte have en psykisk brist. Han var en meget sur og vredladen mand, og jeg var helt modsat. En kvinde, der havde haft en dejlig opvækst og var meget glad af natur. Han slog mig meget, og derudover han nedgjorde mig, var jaloux, der var fuldskab og spilleri. Og efter 15 år blev vi skilt. Der er selvfølgelig en længere fortælling her om, hvordan det foregår, men i de 15 år, de har et familieliv sammen og får sammenlagt 4 børn, er der også meget ustabilitet. Dels fordi hun flytter fra ham flere gange, men flytter tilbage igen, fordi der er mange stærke normer imod skilsmisse, og fordi hun også ville have svært ved at klare sig som enlig mor med dårligt dansk osv. efter en skilsmisse. I den forbindelse bliver børnene også sendt ned til deres bedsteforældre i Tyrkiet i flere omgange og i forskellige konstellationer. Så det er altså også noget af det, der ligger bag børnenes opvækst her. Men efter de her 15 år vælger hun så at forlade sin mand for godt. Da jeg gjorde det, var den yngste 3 år, og det var meget problematisk. Det var ubegribeligt hårdt. Jeg arbejdede. Den største dreng var 14 år gammel og kom hele tiden op og slås med drengen på 8 år. Min underbo klagede også til kommunen for at få mig smidt ud af lejligheden. Der var for meget larm og sådan noget. Og så havde jeg alle udgifterne med børnene, så jeg havde konstant 2 jobs. Både om dagen og om aftenen, du ved med rengøring, så er det 3 timer her og 4 timer der. Og så foreslog faren, tag og giv mig 1 af børnene. Og det skal være Tarkan, ham på 8 år, for han skulle beskyttes imod storebroren. Så 6 måneder efter jeg blev skilt, gav jeg Tarkan til min far. Det var den største fejl, jeg gjorde i mit liv. Den største fejl i mit liv. Og den fejl lider jeg stadigvæk under. Jeg bliver meget ked af det, for han fik en psykose. Han boede sammen med den fulde mand, og efter 5 eller 6 år, så kom kommunen og fjernede ham. Senere sloges jeg meget for at få barnet igen. Da de fjernede ham med tvang fra hans far og satte ham på børnehjem, sagde jeg, at jeg var hans mor. Jeg er her i Danmark, jeg vil have mit barn. Men nej, det kunne overhovedet ikke lade sig gøre. Du kan ikke få ham. Så mit barn boede derovre, så han blev 18 år. Men han har det stadigvæk skidt, og han har førtidspension i dag. Han kan ikke tåle at være sammen med mange mennesker. Tarkan var og besøgte mig for 2 uger siden. Jeg havde ringet til ham og sagt, at jeg savnede ham og havde brug for at se ham. Og stadig i dag, han er 27 år, siger han, hvordan kunne du dog give mig bort? Og jeg har det helt forfærdeligt. Men dengang for 20 år siden, så tænkte jeg, med det arbejdsliv, og jeg har de andre 3, og så kan én godt blive hos faren. Men det var en stor fejl. Min anden søn flyttede på kollegium, da han var 14-15 år gammel. Og så var jeg her med min datter og min yngste søn. Men jeg skulle stadigvæk arbejde og handle ind og lave mad. Mit eget liv blev ikke rigtigt til noget. Vi har været mødre. Jeg har hele tiden arbejdet for at kæmpe for mine børn. For ikke at falde ned på bistand har jeg hele tiden ville arbejde, men de mange jobs har ødelagt mig. Sidste år begyndte mit venstre knæ at hæve. Jeg gik til lægen, og han sagde, du kan ikke tage på arbejde mere. Nu har jeg været sygemeldt i 1 år, og der kommer det ene efter det andet, så fik jeg betændelse i min arm og problemer med mit andet knæ. Min egen læge har været her 2 gange og suge væske ud af mine knæ, fordi jeg ikke kan komme ned ad trapperne. Jeg er kun 54 år. På dette tidspunkt i mit liv skulle jeg være mere lykkelig. Jeg skulle gå på café med mine venner, men det kan jeg ikke. Der skal være en sammen med mig. Jeg kan ikke gå alene på gaden. Min læge siger, at jeg skal have en rollator. Den yngste Ali, han er 22. Han er på kontanthjælp. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig. Han gik også ud af 8. klasse. Han havde problemer i skolen, og lærerne ringede, hvorfor er Ali ikke i skole?
Jeg har ellers prøvet, jeg har kørt ham alle vejene, kørt ham til fodboldklubberne, for han ikke skulle få nogle dårlige vaner, ikke falde i dårligt selskab. Men da han var 15 år, så begik han en fejl. Han stjal en bil, fik en plet på straffeattesten, og så kunne han slet ikke få job. Og Tarkan er stadig så vred på mig. Han siger så mange sårende ting. Og min eksmand, han er stadig fuld. Han går rundt med poser fulde af flasker. Det var en kvinde med udfordringer. Hun havde stort set ingen skoleuddannelse med sig. Hun fik og bestred i mange år ufaglært arbejde, men det var sådan set med til at skabe nogle problemer andre steder i den forstand, at hun blev meget nedslidt, så hun nu i en alder af 54 er med i de statistikker, der hedder, hun kommer nok aldrig tilbage i arbejdsstyrken, hvor vi også kunne se, at der var rigtig stor andel af de ikke-vestlige kvinder, som ligger. Men især vil jeg sige, var det nogle meget vanskelige opvækstvilkår i denne her familie. Og når vi nu tænker på de her børn og de her børns fremtid, så voksede de op med en alkoholiseret mand med vold i familien, med to forældre, som i meget, meget begrænset grad kunne støtte dem i forhold til deres uddannelse, apropos det her med, om de fik klaverundervisning og en tur til Frankrig. Og så var der også en skilsmisse, som i sig selv medførte noget turbulens, blandt andet det her med, at den ene søn kom over til faren og efterfølgende blev fjernet af kommunen. Så man må sige om hende her, at hun har kæmpet hårdt, og hun har kæmpet hårdt for på en eller anden måde at få sig et liv, efter hun blev gift herop som 18-årig. Men uanset hvad, må man sige, at det er børn, som har en bekymrende fremtid på den ene eller den anden måde, og for hende selv, der er løbet på en eller anden måde også kørt i forhold til, at hendes helbred aldrig nogensinde bliver godt igen. Det var to indvandrere, eller det var en flygtning og en indvandrer. Det var en med ikke så gode kvalifikationer med sig hjemmefra, og en, der havde en rigtig god uddannelse. Men nu kommer vi så til en efterkommer, som det tredje case her. Og det er en tyrkisk fyr, altså en fyr med tyrkiske forældre, som blev født i Danmark, og er vokset op i sådan et indvandrermiljø, om man så må sige. Og igen, det er citater fra interviewet, og jeg undskylder på forhånd hans frisprog, fordi det har jeg ikke redigeret væk her. Hans baggrund var, at hans farfar kom til Danmark omkring 1970, og der kom hans far med, som var en stor teenager dengang. Faren blev så gift nogle få år senere, og Ilhan blev født i 76. Det skal siges, at Ilhans mor var på det tidspunkt 17 år gammel, og Ilhan var barn nummer to. Så det er altså virkelig en familie med en meget ung mor. Han fortæller. Min mor får mig så, da hun er 17. Og de første år, der boede vi hos farfar, og den tid var rigtig hård. For mine forældre var under pres. Min farfar ville smide min mor hjem til Tyrkiet. Han kunne absolut ikke lide hende. Og farfar tog også bare og gav os en ordentlig røvfuld, hvis det var det, han havde lyst til. Han var en ret hård mand. Så det sidste, så vælger min far og mor at flytte hjemmefra. Da jeg så starter i skolen, så kan jeg ikke et dyt dansk. Min mor har passet mig, og jeg har aldrig været på institution. Og det sidste halve år, inden jeg skal starte i skolen, der er vi lidt til lidt konsultation derop, og der får min mor at vide, at det er nok fornuftigt at smide mig i børnehave eller noget, en fritter. Og det sker så ikke, så jeg starter faktisk helt blanko, men jeg kom hurtigt efter det. Da jeg var 8, så skete der også det, at min far købte en kiosk. Den var selvfølgelig åben fra 7 morgen til midnat hver dag. Jeg starter faktisk med at stå i den kiosk som 8-årig. Op på 2 ølkasser og ekspedere, og jeg har efterfølgende stået i den kiosk lige siden. Da jeg var i gang med min faglige uddannelse, der stod jeg faktisk i den kiosk. Mine forældre passede den fra 7 til 16, og når jeg så kom fra min læreplads, så overtog jeg den kl. 16, og så lukkede den kl. 3 om natten. Sådan kørte jeg i 2,5 år. I 15 år har jeg stået i den biks dag og nat. Det var en befrielse til sidst, da de kom af med den. Mine venner, de var på stranden. Jeg passer kiosk. De var ude at spille fodbold. Jeg passer kiosk. Kommer du med ud og leger i parken? Jeg passer kiosk. Hele min barndom har jeg spildt på den skide kiosk. Og der har ikke været særlig mange behagelige oplevelser der. Der kommer alle typer jo. Narkomaner, slåshoveder, drukkenbolde, pis og papir. Så i de år, jeg har stået der som teenager, det har jeg faktisk nogle men af. Forstået som folk, der kommer og truer mig,
folk, jeg har været i karambolage med. Det ligger ret dybt i mig fra den forretning af. Jeg er faktisk bare ked af, at jeg har spildt min barndom med den. Men det var så det. Det har ikke været nemt. Jeg har også prøvet at løbe hjemmefra. Altså for godt. Jeg var 11, 12, 13 år. Jeg løb hjemmefra, for nu synes jeg, jeg havde fået røv fuld nok. Min far slog, men det gjorde min mor også. Jeg er vokset op med tæsk, det er jeg virkelig. Og så tænkte jeg, nu er det kraft eddermane med nok. Så løb jeg min vej, tog på døgnkontakten, og de fik min historie. De indkaldte så mine forældre, men min far ville ikke komme. Min mor dukkede så op med min onkel. Og så bad jeg dem om, at jeg ikke skulle være der, for så ville det gå galt, og så skjulte de mig. Og jeg havde faktisk besluttet mig for, at jeg ikke skulle derhjem igen. Slut. Nu skulle de tvangsfjerne mig. Hvad der så resulterede i, at min store søster ringer til mig og tudbrøler i telefonen og siger, at jeg altså gerne vil have, at du kommer hjem. Og jeg kan sige så meget, havde hun ikke ringet, så var jeg aldrig taget hjem. Jeg tænkte på hende. Forsvinder jeg ud af deres verden, så er det hende, det hele går ud over. Så det gjorde jeg ikke. Det er altså altid mig, der har taget skraldet. Og jeg vil så sige sådan her, at det næste halve år, det var ikke særligt behageligt at være hjemme. Man har været løbet hjemmefra, og så kommer man tilbage. Man er ikke sådan helt, du ved. Der var bare hård disciplin. Jeg tror, de følte, de gjorde det rigtigt. Det gjorde de sandsynligvis 100%. Og i dag kan de godt se, at de har gjort noget forkert. Men det er bare too bad. Det er ligesom for sent, ikke? Vi snakkede for eksempel aldrig om følelser. Jeg har aldrig hørt min mor sige til mig, jeg elsker dig. Altså, så er det kraftedme svært. Jeg har selv svært ved at sige det. Det kommer, det skal jo komme et sted fra. Om man aldrig selv har haft den åbenhed, så er det altså svært at give den videre. Det har været et langt sejt træk, det har det kraftedme. Jeg kunne godt komme i skole og være pænt aggressiv. Man har lige fået røvfuld. Far har lige tyret en kuglepen i hovedet på dig. Du bløder og helt kejlet. Du er pænt aggressiv. Så går der noget galt på skolen, en lærer, et eller andet. Man kaster med stole og borde. Og så også efter skole, der skulle jeg til modersmålsundervisning. Fra 4 til 6 var der tyrkisk skole, og læreren var ondskabsfuld, psykisk ustabil. Hun tæskede os alle sammen op til tavlen, på med hænderne lodret, så fik vi bare med linealen på fingerspidserne. Det kan jeg godt sige dig. En dag sagde det simpelthen klik for mig, så smækkede jeg døren lige i hovedet på hende, og så siger jeg, ved du hvad, du kan rende mig i røven. Jeg flippede meget ud i skolen. Vi havde gymnastik engang, og vores lærer kunne ikke døje mig. Vi var på stadion og lavede atletik. Så vælger manden at køre fra mig. Og så løber jeg hele vejen fra stadion tilbage til skolen, og jeg flipper ud på ham. De andre var i bad. Jeg tændte fuldstændig af. Han ville så ind til inspektøren, og jeg skulle bare ud. Nu skulle jeg smides ud af skolen. Og inspektøren havde ringet til min far og sagt, at jeg havde fandme og gymnastiklæreren og bum, bum, bum. Så far dukkede lige pludselig op i det store spisefri kvarter. Lige pludselig er der nogen, der prikker mig på ryggen. Og jeg vender mig om, og så får jeg bare en knytnæve lige i bæret. Og så gik han bare. Det er ikke nogen nem opvækst, han har. Noget af det bliver så også afspejlet, ikke kun selvfølgelig på grund af den skolebaggrund, hans forældre har osv., men også de alvorlige problemer, der er hjemme. Det gør, at han er rimelig aggressiv, som han siger, i skolen, og om han overhovedet vil få sig en uddannelse eller blive et af de triste tal i statistikken, det kunne man virkelig godt have frygtet for på det her tidspunkt. Han fortæller også et andet sted, at han roder med stoffer, han er på vej ud i kriminalitet, og det er jo også et sted, hvor man så kan få sig et fællesskab og være god til noget af det, som han åbenbart var god til, for eksempel at flippe ud og slå. Men også for at det hele ikke skal blive alt for trist, så slutter denne her historie faktisk ikke på den her måde. Da jeg interviewer ham midt i 30'erne, så er det gået ham overraskende godt, noget han selv tilskriver en eller rettere to lærere på hans skole, som virkelig tog hånd om ham. Der ved vi jo også fra noget af den her forskning omkring mønsterbrydere, at lige præcis et vigtigt voksen menneske kan betyde alverden til forskel i nogle af de her liv, og det er jo også bare noget, der er rigtig vigtigt, når vi snakker om, hvad kan man gøre for at forebygge nogle af de her processer. Så for at få slutningen af Ilhans historie, vil jeg læse det sidste stræk her. Jeg havde de her to skolelærer. De anede jo, at der var et eller andet galt med mig. Så en dag trak de mig faktisk til side. Jeg har været 13-14 år dengang. Og så siger de til mig, Ilhan, kan du ikke fortælle os,
hvad er der egentlig galt? Der begyndte jeg bare simpelthen at tudbrøle, og så kom det hele. De fik hele historien, og hvordan det hele hang sammen. Og de her to lærere, de går så virkelig ind og begynder at forsvare ham i nogle af de konflikter, prøver at hjælpe ham med at komme igennem den her skolegang, som er rigtig udfordrende. Og i forlængelse af den episode med gymnastiklæreren, der var nede til inspektøren og kræve, at nu skulle Ilhan smides ud, fortæller han følgende. Næste dag blev jeg kaldt ned til inspektøren over skoleanlægget. Han var ved at forberede papirer, for nu skulle jeg smides ud. De kunne ikke have sådan en som mig. Og da min lærer hørte det, så lige pludselig, så stod de bare nede på kontoret. Så kiggede de på inspektøren, og så sagde de, hør lige her, smider du ham ud, så går vi to også. Så du vælger bare nu. Så blev jeg bedt om at gå, og så har de fået sig en ordentlig snak til synlædende, og jeg fik lov til at blive. Sådan. De har været der for mig 100%. De løj til forældrekonsultationerne. Når der var forældrekonsultation på skolen, så spurgte mine forældre jo, laver han ballade? For så var det bare hjem og have nogle tæsk. Men lærerne sagde bare, nej, nej, han er eksemplarisk. For de opdagede, at siger vi bare, at han har været fræk i én time, så vanker der ballade. Jeg kan takke dem den dag i dag for, hvor jeg står. Jeg siger om min ene lærerinde, at hun er min danske mor. Hun har ikke selv fået nogen børn. Og hvis der er nogen, der spørger hende, om hun har et barn, så siger hun, jeg har en søn, og det er mig. Vi har stadigvæk kontakt. Jeg har lige købt en ny bil til hende faktisk. Jeg får pengene og køber den. Hun ser den ikke engang. Når jeg køber den først, når jeg leverer den, så meget stoler hun på mig. Jeg kunne lige så godt være endt som dybt kriminel. Jeg har haft de forkerte omgangskredse engang. Jeg kunne virkelig være endt dybt krimi. Jeg har prøvet alt, hvad der hedder stoffer. Nævn et, og jeg har været på det. Men nu går det faktisk meget godt. Jeg fik min uddannelse. Jeg har et job med 35 mand under mig. Jeg har den her lille fede lejlighed. Jeg passer mig selv. Og jeg har det egentlig ret fint. Så det var Ilhan. Det var Nergis, og det var Mina. Det var tre forskellige historier på nogle af de mennesker, som på en eller anden måde har deres særlige udfordringer at kæmpe med i forhold til deres liv her i Danmark. Og som det nok også er helt tydeligt, så er det meget, meget forskelligt, hvad de har at kæmpe med. Og også selvfølgelig, hvor nogen måske burde have givet dem en hjælpende hånd på nogle forskellige tidspunkter i de her livsforløb. Det er et samspil imellem mange ting. Det er et samspil imellem kultur, hvad det så end er, den måde, man forstår verden på, men i høj grad også noget socialt, som også handler om, at det kan være så svært at tage de ressourcer, man har med sig, og transformere dem til noget, der er anvendeligt i det her lille nordiske samfund med de krav, som vi nu stiller. Og dermed bliver det også noget strukturelt, der er forbundet både til systemer og strukturer i Danmark, men også til selve indvandringen og det, som den fører med sig. For eksempel, at man vil være vokset op med et sprog, som ikke er dansk. Det er ligesom et grundvilkår, som kan være med til at betyde rigtig meget på den lange bane. Men samtidig er der også noget med forløb over tid. Der sker noget. Der er veje, der kan gå nedad, men der er også veje, der kan ændre sig og gå opad igen. Og det ser vi for eksempel med Ilhan. Der er nogen, der på et tidspunkt går ind og støtter. Man må jo sige, at det kunne være, der også var nogen, der skulle have været over i den kiosk på et lidt tidligere tidspunkt og sagt, hallo, en 8-årig dreng på 2 ølkasser, det er altså ikke i orden. Der var måske også i Nergis' familie nogle børn, der kunne have haft rigtig god gavn af en eller anden form for støtte på et tidligere tidspunkt, før det endte med en dreng, der er færdig med 8. klasse, og en, der er førtidspensioneret og tidligere anbragt. Men igen, det er nogle familieforhold, som har deres egne udfordringer i samspillet med omverdenen, og det er jo her netop i forhold til børnene, at man kan gøre en forskel, som virkelig kan have stor betydning. Så der er en stor kompleksitet, men der er også selvfølgelig muligheder for, og det er der jo rigtig mange af jer, der arbejder med til daglig, at prøve at få tingene til at forløbe bedre, end de ellers kunne have gjort. Så det er her, i forhold til, hvordan man kan gøre denne her forskel, at der kan være en meget meget større gavn af diskussion og refleksion i forhold til at være sur over, at der kommer for eksempel flygtninge herop med dårlige skolebaggrunde, for sådan er det nu engang, at verden ser ud derude. Og med det vil jeg gerne sige tak for opmærksomheden.